Hej, tak for din interesse i 16-ugersplan.dk. Jeg vil snakke lidt om, hvordan du kommer hurtigt i gang med at arbejde med 16-ugersplaner i løsningen. Når du opretter dig som bruger første gang, bliver du bedt om at indtaste informationer om din virksomhed og om personen, der fungerer som administrator af 16-ugersplaner. I eksemplet her oprettes butik Anton, hvor Finn står for udarbejdelse af 16-ugersplaner. Når registreringssiden er udfyldt, klikkes på knappen Opret virksomhed og administrator. Nu er butikken oprettet i løsningen, og administratoren kan tilføje en ansat ved at trykke på linket Tilføj en ny ansat. I eksemplet opretter Finn to medarbejdere, Erik og Ulla. De tildeles begge rollen ansat. Der ender altså med at være 3 medarbejdere tilknyttet butikken. En med rollen administrator, og 2 med rollen ansat. Nu er alle medarbejdere oprettet. Med minimal opsætning er administratoren Finn nu klar til at udarbejde en 16-ugersplan. Efter at have valgt fanebladet Vagtplaner kommer man til et oversigtsbillede. Her klikkes på Opret ny 16-ugersplan. Oprettelse foregår ved hjælp af en brugerguide i 4 trin. I første trin angives 16-ugersperioden ved blot at markere den dag planen skal starte. Efter at have valgt Gå til næste trin, kan der angives typiske åbningstider for de enkelte dage. Åbningstiderne kan angives med valg med musen eller ved at taste i felterne. Åbningstiderne, der angives, kan frit ændres på et senere tidspunkt, hvis relevant. Når de typiske åbningstider er udfyldt, kan man vælge at tilføje undtagelser. Finn ved, at der er Open by Night den 24. februar, så han klikker på datoen og tilføjer den ændrede åbningstid for denne dato. Det kan naturligvis gøres for et vilkårligt antal datoer, ligesom det også er muligt at ændre åbningstiderne efter oprettelse af planen. Der klikkes på Gå til næste for at gå til tredje trin i brugerguiden. I tredje trin vælges hvilke ansatte der skal indgå i den aktuelle plan. Her vælger Finn at tilknytte Erik og Ulla, og der vælges Gå til næste for at gå til fjerde trin i brugerguiden. I fjerde trin angives typiske arbejdstider. Finn har en fast aftale med Erik om, hvornår han typisk skal være på arbejde, så det indtaster han på de enkelte dage. I eksemplet indtastes ingen typiske arbejdstider for Ulla. Når Afslut Guide vælges, bliver planen genereret ud fra de indtastede informationer. Næste gang der skal laves en 16-ugersplan, vil de være forudfyldt med de samme informationer. Det sparer indtastningstid og gør oprettelsen af planer endnu enklere. Her betragtes den første uge i den netop genererede plan udfyldt med informationerne fra brugerguiden. Finn kan nu gå til ugen, hvor der var Open by Night, og justere arbejdstiderne for den pågældende dag. – 16-ugersplanerne skal overholde reglerne beskrevet af HK. For at tjekke dette, klikkes på Tjek HK overenskomstregler. Som forventet vises en fejl for Ulla, der endnu ikke har udfyldt 592 timer, som reglerne siger, samt en advarsel om, at det kan udløse overarbejdsbetaling, at der ikke er oprettet en plan for Finn. Det var alt for nu. Jeg håber at se dig som ny bruger på 16ugersplan.dk. Jeg er Morten Moth. Ring eller skriv, hvis du har spørgsmål.